Men hvad med rørten? Jeg var for sammen. Nej. Hvor er det ondt. Hvorfor er jeg så mor? Det er så giver jeg også. Tak. Lå du video, når der er nogen der, eller når vi spiser. Og det er mig. Nej, du må ikke bide. Hvor er du mærkelig?